Axel, vi har lige vundet over OB Høj. I var bagud store dele af kampen, faktisk det meste af kampen. Og på tidspunkt var I bagud med hele 15 point. Hvordan kommer I tilbage? Ja, vi startede mega dårligt. Og jeg ved faktisk ikke, hvorfor. Men måske mangler jeg lidt energi i vejret. Men vi kæmpede os tilbage i kampen. En forsvar ja. I gang, og ja. En angreb. Så, I har også uheldigt i angrebet mange situationer i første halvleg og tredje kvarter med. Men som om i fjerde kvarter, der begynder I at ramme. I bad med 10 cirka, da vi går ind i fjerde kvarter. Var I nervøse inden kampen, fordi det var sådan en vigtig kamp? Ja, måske. Det er fordi, det er rigtigt, at det var super vigtig kamp. Super vigtig, ja. Super vigtig. Og ja, en ja, det vigtigste var, at vi vandt. Ja, altså, selvom det var en rodet kamp, og I havde en masse turnovers. Men nu skal vi se fremad. Sådan som jeg har regnet det ud, så skulle vi være sikret oppe. Ja, ikke 100%, men... Jeg tror, vi er nu i 5. plads. I 5. plads. Men, og så har vi Aalborg. Jeg kan se, at begge hold var lidt nervøs. Jeg tror, begge hold var meget nervøs. Det sidste periode. Så, ja. Og ja, de var... Det var selvfølgelig vigtigt, at deres store amerikaner om 15 spillede ikke sidste minutter. Han var ikke særlig god, men Jamar... Ja, men han har en forsvars ja. Presence, og, ja. Så det er vigtigt. Og, så startede vi at aflevere bolden ind til Chris og ja. Raoul, så, og de var meget vigtige. Chris scorede, jeg tror, 6-8 point. Ja, hvor han er ude. Inden feltet. Ja. Ja, så. Men en anden ting ser ud som om, I har lidt problemer med at aflevere ind til Chris. Det ser ud som om, I har mange turnovers i løbet af kampen, ja. Hvor I forsøger at aflevere ind til Chris. Hvorfor er det? Jeg tror, vi er lidt nervøs. Okay. Fordi bolden skal ind til Chris, så vil vi gerne, måske presser vi bolden ind. Ja, så det er ikke naturligt. Ja, ja. Vi bare, i stedet for et boldfag, så aflever bolden ind. Ja. Jeg vil stresse, og så aflever den, og bolden er ikke. Men man kan sige, at det er jo utroligt flot, at I kommer til OBH med så meget pres på, at vi skal gerne vinde, og det er i OBH-hallen er svær at spille i, og vi har tabt i de to første kampe, og så vinder vi alligevel. Det er et rigtig flot comeback. Nu har vi Aalborg næste gang på hjemmebane, den sidste hjemmekamp. Hvordan ser du den kamp? Ja, det er, vi har startet ikke i presse for os, fordi vi skal vinde ja. Sidste to. For at sikre vores femte plads. Så det er vigtigt, at vi får en god træningsuge ja. Næste uge. Nu er Rasmus Glarbjerg kommet med. Han fik en 4-5 minutter i dag, tror jeg. Og han må ikke spille så meget endnu. Men kan han komme ind og få en betydning for holdet i slutspillet måske? Ja, det håber jeg. Fordi han er 2 meter 11 og en rigtig god spiller. Så hvis han kan spille 5 minutter, så er det mega godt. Ja. Tillykke med sejren.